I gang. Hello, my name is Martin Lottenborg-Lausen. I'm at Fitness.dk in Copenhagen, which is not an affiliate. I'm doing the workout today with the barbell, 20 kilos, and 125 kilo plate and a 15 kilo plate on each side, which is 52.5 kilos. And it's 15.1. Huh? We're doing the 15.1. Yeah, 15.1 workout in the opens. Yes. And for the next time, for the clean and clean jerk. Yeah. Okay. And I have a 20 kilo plate for the clean and jerks. I have a 10 kilo plate, 2.5, 5 kilos, and 5 kilos. And the same at the other side. I didn't. I will do the toast to bar in the bar over here, and I will do the deadlift here, and I will do the snatch the same place. Godt, alle klar? Ja, det må vi ikke. Det må man ikke. Vi må ikke pausen. Han er 12 kilo. Klar? Det er bare, hvis den sidste runde, der må du gerne lige huske selv gentage for dig. Har du fået en chance? Hvor er jeg skal
Stærk, Martin. Stærk kør. Stærk, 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 stærk. Gået 2 minutter, Martin. Stærk. Stærkt. Kom så, 5 sekunders pause, kør du, kom. Kom så, Martin, kom så. Stærk kør. Kom nu. Godt, Katrine. Hvor Martin trækker op. Kom nu, Katrine. Kom så, Martin. Flot. 5 snatch, kom. Stærkt. Godt kør. Stærkt, Martin. Kom så. Stærkt, stærkt, Martin. Stærkt. 2:30 igen, Martin. Kom, bare fuld mos. Kom så, Martin. Kom nu, Katrine. Kom nu. Op igen, kom. Så. Kom, Martin, nu er det motor. Kom. Kom, så kører den. Nu stopper vi. Nu kører den. Kom. 1, 2, 3. Nu kører den. 1, 2, 3. Kom, Martin. 1, 2. Så 5 snatch, kom. Så når vi de der tog tilbage. 1 minut og 10, venner.
to. Tre, flot, kom on. Fire, kom man. En meter, så er det bare en løb over i barren. Kom nu. Så kører vi, så kører vi. Ja, flot. Ja, kom, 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 kom. Kom. Fuld mus. Kom, every rep counts, come on, come on. Kom så, kom så, kom så. Kom nu, Katrine. 15 sekunder. Pull it up, pull it up, pull it up, pull it up. 5, 4, 3, 2, 1. Vi er i gang, Martin, med det samme. Oversæt kilo. Vi har 6 minutter nu til clean and jerk. Husk at sige, husk at sige, hvad I vil prøve inden I løfter det. Husk, hvor mange kilo du kører engang. Husk, hvor mange. 70 kilos. Yes. Good. Clean and jerk. Jeg skulle siden, så har den. Du har 5 minutter, Martin. Det er god tid. Eventuelt tager lige 10-20 sekunder mere. Den der? Ikke nogen. Du skal bruge samme stang. Der er ikke noget at gøre. Ja. Okay, Martin. Samme fødder. Yes. 70. And 85 kilos, 20 kilo plate, 10 kilo plate, 2.5 kilo plate on each side. And the barbell is 20. And the barbell is 20 kilos. That's the opposite thing I got. Okay, Martin, 85. Skal jeg der forsøge så et mere? Så er det flot. Okay, Martin. Come on. Samme benene. Ja. Godt. Sådan, mand. Det er fucking stærkt, det der, mand. Lad os få 95, mand. Du ikke skyder, så scorer du ikke. Du har masser af power. Hvordan føles det selv? Ja, den føles god. Så gør vi. Det er godt. Det er 2 minutter.
God tid, Martin. Så, gennemgå kiloerne. 20 kilo plate, 15 kilo plate. Bare sig væk, bare sig væk. Samlet. 2.5 kilo plate, 90 kilos. 95 kilos, sorry. Yes. Kom så, Martin, nu tror vi på det. Kom så, du har en ven. Kom så. Du har 1 minut nu, så bare tag god tid, der er lige for at trække vejret. Du kan nå en gang til. Kom mere på, Martin. Kom. 1,25 på hver. 1,25 på hver. Du kan gøre den. Hvis du ikke skal sige mere. 20 sekunder. Eller 30 sekunder. Så har du 30 sekunder. Så prøver vi. Ja, fuck it. Lad os prøve 100. Du tager 2 nalder og 5'eren på sig. Så kører du til 100. Det er sindssygt det der, Martin. Man. Kæft, det er godt. Der er 30 sekunder. Du kan nå de 30 sekunder. Du skal i hvert fald have 15 sekunder til venstre, Martin. 100 kilos. På 45, så kan du godt nå det. Kom så, Martin, man. Tro på det. Det var fint nok, at du fik en fod power up. Fucking bring it, man. Kom, over til stangen. Nu. Flå den op. Kom, Martin, 10 sekunder. Det er stadig flot, man. Det er stærkt, det der. Okay, vi skal se kiloene nu. 3, 2, 1, go. Er det kiloen, det man havde? Ja, det sidste. Skal vi skrive lige på filmen? 5 kilos. 15 kilos. Ja. 20 kilos. Ja. Stang. And the barbell. 20 kilos. Ja. Yeah. Just closer, it's a little bit... Yeah, but it's like, yeah. På begge sider, eller er det bare fint nok? På begge sider? Ja, ikke på begge sider. Jo, det kan godt. Hvorfor er det sikkert? Ja, bare vise det. Så går næste, klar. Klar, vi sammen. Så tager man i gang.